challenge. Vi har 10 jellybeans foran os, vi skal spise. Vi skal tygge på dem minimum 5 gange, før vi må spytte dem ud i koppen. Den, der har spyttet flest ud, er den, der har tabt. Så held og lykke til. Jamen, skal vi starte med den første? Så skal vi med den første, den er hvid. Er den derude? Ja, den er hvid. Vi tager udfra. Og by the way, vi har en bonus. Så ja, den første, det er baby wipes eller kokosnød. Det er ikke det værste. Det kan ikke være så slemt. Så skal vi ikke gøre skål? Jamen skal vi skåle i det. Kokosnød, det skal man ikke bruge så. Jeg ved ikke, hvad min er. Du har ikke været i tvivl, hvis den havde smagt af baby wipes, så er du i tvivl. God start. Jeg er faktisk med baby wipes. Udmærket start. Ja. Du burde da vide, hvordan Malibu det smager. Jeg tror, jeg skulle til at sige, at Men det smager af kokosnød. Ja, men det her, det var baby wipes, så. Nå, det næste, det er hundemad eller chokoladepudding. Ja. Så, Okay. skål! Fuck, man. Det var ikke chokoladepudding, det her. Det er hundemad. Nej, det er ikke det værste, bare. Ad. Ja. Så kan det godt forstå, at Frie gider æde sin mad. Ad. Nå, det næste, det er, nu skal jeg lige selv finde ud af, men det var hundemad, vi lige havde. Hvad fanden er den der så? Det må være, Det er ikke den der. tror du det? Det ligner det der. Jamen, Eller hvad? Er det den? Altså, der er jo, nej, fordi det er den der. Og så må det være der er jo to, der sådan er gode. Jamen, så- Det kommer an på farven på pletterne. Så er det muggen ost, eller korn med karamel. Oh god, det kan jeg ikke. Så ja. Let's get Skål i, this fucking over with. Jelly beans, for sagen. Det er ost. Det tror jeg også mere. Ja, det er den her også. Fuck, du er heldig. Eller hvad, jeg kan sgu ikke finde ud af, hvad der smager. Nej, der er karamel. Jeg tror bare, hvad min er. Det er karamel. Ja! Det var den her så ikke, kan jeg fortælle dig. Jeg kan godt være, at jeg fik den så. Og kæft, man skal tygge på den længe, før man får Jeg smag. bare. Nå, ja. Men, Ja, det er totalt træls, man kan ikke få overstået sådan, smager det godt, eller smager det dårligt? Nej, du skal lige tygge på den sådan 5 gange, og så lige pludselig kommer den bare. Ja, Slam, værsgo. Den næste, det er stinkende sokker eller tutti frutti. Okay, så lad os håbe på noget tutti frutti den her gang. Ikke nogen sukker. Sure sokker, det er simpelthen for mig. Skål da. Ej, Det er det stinkende sokker. Jeg ved ikke, hvad tutti frutti smager af. det smager ligesom Jeg tror, det er den her. boble tyggegummi. Ja, og det her, det var sundt sokker. Min var god. Jeg er krabs. Jeg håber virkelig, du har et eller andet seriøst godt at drikke bagefter. Simpelthen. Ja, og det... Alt er bedre end det her lige nu. Den smager lort. Nyslået græs eller lime. Det er ikke Jamen, det det kan jeg Ja, men jeg kan godt lide lugten af nyslået græs, så må det ikke også være det værste. Skål i en god jellybean. Midt i græs. Men lime. Den her også. Det er krasch. Den er ikke slem. Det var faktisk nemmere, end jeg havde forventet.
i forhold til det græs. Det smager ikke så slemt. Den er fin. Det går fremad. Jeg går fremad, ja, vi har kun Hey, nu er vi over halvvejs. Ja. Ja, næsten. Ja, okay. Det næste, det er bussemand eller saftig. Det ligner sådan en bussemand, faktisk. Altså, den har godt nok lidt farven derhen af. Per. Ja, tak. Det tror jeg, han mener. Det var i hvert fald meget syrlig. Saftig pære, eller? Ja. Jo, ja. Der har vi været heldige. Det var en, der var god. Den næste er tandpasta eller blåbær. Det er ikke værd. Nej, det er heller ikke så galt. Bare lad os få nogle gode nogle, så det ikke Ja. tandpasta. Blåbær. Ej, det var en god tandpasta. Det skal jeg lige ved, Det smager ligesom min sandwich. Den er godt god. En af blåbær. Smager bare tykkerne. Okay, nu kommer en af de værste. Godt. Det er Pyt, det var lidt fisk. enten stinkdyr Ups. eller lakrids. Fuck no. Okay, nu er lortet. Jamen, Ah! Ej, den er det galt. Jeg vil hellere tage det. Fuck my life. Det er første og eneste og sidste gang, jeg gør det her lort. Fuck, det smager af lort. Det er klart, mand. Ej! Den er det. Ja, ved du hvad, jeg vil hellere tage så. Prøv du hellere komme med en anden for, så jeg lige kan have den her smag væk. Den næste, det er en bøvs eller fersken. Okay, kom en fersken. Okay, ja. Please fersken den her gang. Tak. Jeg tror ikke, det Bare fordi vi kan. Og det kunne vi så ikke. Peach. Den er god, den her. Ej, jeg får det helt godt. Den er spændende. Okay, 2 to go. Det er så vigtigt, altså. Det sidder helt heroppe lige nu. Ja. Den der stinkdyr, så den her, de to, de er ikke gode. Okay, jeg tror ikke, jeg kan det der, fordi det er helt smager lort. Kom on, der er kun 2 tilbage. Nej. Popcorn med smør. Der laver popcorn. Kom. Skål. Jeg håber, jeg får popcorn. Nej. Popcorn. Popcorn. Ej. Det var god. Hvorhenne? Nå, så vi kom til bonus. Og det er enten bræk eller fersken. Nu vil jeg få fersken igen. Den er stykke med. Fersken. Absolut overhovedet ikke. Hvad sker der med taberen så? Så hardcore er jeg alligevel heller ikke. Må vi godt få noget at drikke nu? Vi kan også prøve at sige, om vi kan tage tilfældigt. Nej. Vi kan også bare stoppe nu, okay? Det var så vores Jelly Beans Challenge. Og Vi gør det aldrig igen. ja, så den der tabte.
yeah, look at that. Tak fordi I kiggede med.